Hej, vi vil svare på efterbehandlingen af forsøget fedt i chips. Og vi skulle beregne masseprocenten af fedt i en portion chips. Og ved det der bruger man beregningen masse af fedt divideret med masse af chips gange 100. Og vi fik vores resultat til at være 14,15. Og når man sammenligner det med varedeklarationen, er den væsentligt lavere, og det kan skyldes nogle fejlkilder. I vores tilfælde er fejlkilder kommet til at misforstå vejledningen, og derfor kom til at hælde fedtet fra et bæreglas over til et andet. Det vil altså sige, at der var noget af fedtet, som blev over i det bæreglas, som vi vejede, og derfor fik vi ikke alt fedtet over, og derfor fik vi ikke det optimale ud af forsøget. Jeg vil her forklare lidt om fedtstofmolekyl og hvordan den er opbygget. Man kan ikke undvære fedt, da det er et af kroppens byggesten, og man skal finde en rigtig balance, så man heller ikke får for meget fedt, så man skal finde en rigtig sammensætning. Som man kan se på billedet, har vi fundet et billede, hvor det er nogle fedtsyremolekyler, og det her det er en monoumættet fedtsyre, og det kan vi se, fordi der er en dobbeltbinding mellem to kulstofatomer. Så det vil altså sige, at den er monoumættet. Der er forskel på de umættede og de mættede fedtsyrer. Den umættede fedtsyre er sundere end den mættede. Hej. Det vi ser her, det er et billede af pentan. Og hvis vi går længere ned, så ser vi et billede af et fedtstof, også kaldet triglycerid. Og jeg vil så forklare, hvordan fedtstoffet det bliver opløst i pentan, som er det her oppe. Man kan så se, at et pentan er et upolært stof, og det samme er fedtstoffet. Fordi ud fra forsøget fra tidligere ved vi, at et upolært stof kan opløses i et andet upolært stof. Et upolært stof kan ikke opløses i vand, fordi vand nemlig er polært. Men til gengæld er chips opløseligt i pentan, som er et upolært stof. Og derfor kan den så ekstraheres fra chips ved at blande sig med pentan. På grund af, at pentan har et lavt kogepunkt på kun 36 grader, vil den fordampe efter et kort tid, og kun den tykflydende olie det vil blive tilbage. Vi skulle finde nogle kogepunkter for vand, pentan og fedtstof. Og for fedtstoffet, der varierer kogepunktet lidt, men det er omkring de 300 grader. Det er så en del højere end kogepunktet for pentan, som ligger på de 36 grader, som vi tidligere har nævnt, da pentan opløses først. Og kogepunktet for vand, det er omkring de 100 grader. Opgave 6 lyder så på, at vi skal vælge et andet stof end pentan til ekstraktion af fedt. Og vi har valgmuligheder mellem dekan, etanol og vand. Og vi har så valgt at vælge dekan, og det har et højere kogepunkt. Det er 174 grader, og derfor vil det så tage længere tid at få ekstraheret stoffet. Ulemperne ved de tre stoffer kan være, at det tager længere tid at få det opløst, da de har et højere kogepunkt end pentan har. Ja, og det var alt for denne gang, hvad vi havde om fedt i chips, og det var Mille, Katrine og Ida, som besvarede den her opgave. Tjek.